Herborg Smede- og Maskinforretning er områdets eneste autoriserede John Deere-forhandler. Med mere end 80 år på bagen tilbyder vi salg af nye og brugte maskiner. Udvalget er stort, og finansieringen klarer vi også til en meget attraktiv rente. Herborg Smede- og Maskinforretning tilbyder et stort program inden for små og store maskiner til landbruget, samt scootere og ATV'er. Vores dygtige mekanikere klarer alle typer reparationer, og på reservedelslageret finder du mere end 24.000 varenumre, så vi er godt rustet til at hjælpe dig med enhver type reparation. Landbrugsbutikken har alt til den aktive landmand og den aktive hobbymand. Her finder du arbejdstøj, småmaskiner, højtryksrensere, motorsave, kompressorer, plæneklipper og endda også legetøj til de mindste. Læg vejen forbi Herborg Smede- og Maskinforretning. Vores dedikerede medarbejdere er klar til at tage godt imod dig. Så besøg Herborg Smede- og Maskinforretning. Du finder os her.